alle sammen, og velkommen til en video. YouTube. I dag skal jeg lave makeup. Og den her, jeg ved ikke, om Laffertag. Så jeg bare, jeps, så åbner vi den. Ah, pas på, pas på, pas på. Og den er åben. Så har vi også den her til at viske det af. Og så har vi her, og Laffertag. Åbner den lige ud. Ej, se den her. Den er glim og fantastisk. Ja. Så skal vi ikke bruge flere. Så, prøv vel. Lægger vi den der, hvor de andre ligger. Se, vi kan gøre det her. Jeps. Og så har vi Laffertag til øjenbryn og mund. Jeps. Så starter vi først med de her ting. Den okay, så starter vi med den der. Ej, hold op. Okay, hvad for en skal det være? Det skal være en lille mere. Ej, så kan den nok løbe. Jeg har aldrig gjort det her før. Jeg kan slet ikke se. Sådan okay. Yeah. Mor, vil du også have den her farve? Okay. I would. Ej, jeg ligner havfru. Ej, far, jeg ligner havfru. Jo, jeg ligner hun. Ej, var meget sjov. Så i dag skal jeg være en havfru. Det skal, og jeg skal være Rapunzel. Hvorfor ser jeg filmen? Og min far skal på andet for en sag. Så det er jo ikke bedre kan høre noget. Ja. Lift det. Okay, så bruger vi den anden. Okay, den er færdig, ja. Ej, ikke på øjenbrynen. Ej. What? Jeg skal være en havfru. Det skal være på andre ting, jeg skal bruge. Det gør, at man ikke finder. Nej. Nå, det er lige meget. Nu er vi færdige. Ja, sådan. Så er vi færdige med det. Ja. Så skal vi bruge egen job. Så vi den her. Det er også lidt ikke fast. Mermaid.
Og jeg vil gerne så ej, den. Ej, det er lige stedet ikke. Åh, ja. Sådan der. Ej. Ej, og jeg hænder kun en her. Ja, det er sjovt. Ja, sådan. En. Så. Så er det en. Vi må tage det igen. Nej, jeg vil ikke have den. Nej, jeg må tage sin drop. Sådan. Sådan det. Så vil jeg med dig. Fy for det der. Travlt. Nej, jeg ligger om det her. Okay, så står det for. Okay, nu er den anden. Så, den er færdig. Okay. Lidt for langt. Okay, så lægger vi den bare der. Den der egen bog. Jeg tager dem på nej, og jeg får det ind til. Nu gør jeg det. Ej, mor vil du gerne gøre det. Jeg henter lige min mor for. De gjorde det selv før. Ja, og de gjorde det hernede under før. Så i dag prøver jeg at gøre det hernede. Så jeg bliver svært på næsen. Ej, jeg bliver lidt svært på næsen. Ej, jeg tør ikke. Okay, jeg gør det alligevel. Mit år kommer lige væk. Ej, jeg ligner faktisk en mamma. Ej, jeg tror ikke. Ej, hvad? Right. Nå, der er nogen, der ligner mig. Ej, hvad er det gjort? Her. Hvad? Ej, det gjort det, mor. Okay, så. Jeg er færdig. Ikke med dig. Hvad er det? Sygt, den er flot. Og neglelakken gør mor på min negle. Jeg har allerede neglelak på. Ja, vi tørrer der bare væk. Ja. Så må det allerede være tørt.
du sier det. Nei. Hva? Hva? Ok, nå ser jeg det. Bra. Nå. Nå oppstår noen. De her. Ja, men de skal ikke på. Så jeg prøver den av i life. Jeg visste ikke den kun. Hør. Jeg fikk noe løftig. Jeg må เอาเสร็จปิดกล้องด้วยทำไงไม่สิLina, men bløder faktisk. Hvad? Jeg bløder. Nej, jeg bløder ikke. Jeg bløder. Kæt, moden serverer dig op. Nå, det gør man ikke helt lidt dårligt. Det er lige meget. Hvor er bare bunden? Hvad mere liftig? Hold da, hold da. Hold da med om hjælp, med om hjælp. Okay, man må ikke gøre det i nogle andres. Fordi eller kommer det ud af hinanden, så man ikke bliver det, man skal være. Og se, sige slutning til film der. Nej, ikke nu. Jeg er ikke færdig. Snart er jeg. เช็ดมาดูก่อนนี่แม่ทำให้เพราะว่าเดี๋ยวมันหกเบี้ยเดี๋ยวฉันไอ้ดักมัว
ม่ใช่ไหนหลักอันนี้มันเป็นน้ำเช็ดลูกรับตาดีๆเอาเช็ดที่ปากเดี๋ยวตาแม่เช็ดให้ My ears are on โอเคโอเคแล้วคุณแม่เช็ดให้ไหม No แล้วห้ามวางที่โต๊ะนะให้วางตรงนี้มีอะไรมั้งวะมันใช้ได้เยอะอยู่ลูกไม่ใช้เปลืองเอาวางไว้ตรงนี้ไม่ใช้เปลืองลีนอดอ๋ออย่างนี้อ่ะแม่ช้าฮะมันกลับได้สองด้านนะเช็ดฝั่งนี้เสร็จเอาอีกฝั่งนึงได้นะรู้เปล่าเย้เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ไงคุณแม่ช่วยแป๊บเดียวพ่อมาช่วยน่าจะช่วยก้องจุดตัวเองจะฟินอ่ะโอเคคุณเลAgain, head to the vehicle. Fire!